Michael, FC København er blevet 30 år. Hvordan ser du i dag tilbage på den klub, hvor du var med, da det hele startede? Sådan noget super, super fint. Og det er et rigtig fint sted, hvor det hele havnede. Så det har sådan været, kan man vel sige, med alt muligt andet. Ligesom lidt op og ned, men rigtig, rigtig flot. Jeg er da stolt af at være holdt med FCK, sådan som det ser ud i dag. Hvor meget følger du FC København i dag? Så meget jeg nu kan. Altså, jeg sælger jo fodboldspillere, så vi har jo spillere rundt omkring i mange klubberne, men jeg holder der med FCK, så jeg er der i parken, når jeg kan. Jeg tror, jeg ser dig stort set hver eneste gang på A-tribunen. Er du sådan en, der sidder og jubler, eller hvor stort er dit engagement i den klub i dag? Ej, jeg vil ikke sige, at jeg er hardcore FCK-fans, men jeg tager der i parken, så håber jeg, at FCK vinder. Det skal der ikke være nogen hemmelighed. Det håber jeg da på, at når jeg kommer ind, og så håber jeg selvfølgelig også, at jeg får noget seværdigt fodbold at se. Så det synes jeg egentlig, at jeg gennem årene er blevet ganske beriget med. Synes du, FCK her som 30-årig kan sige, det er bestået, det er godt gået? Ja, det synes jeg absolut. Mm. I den grad, og måske mere til. Jeg tror da, at dengang det startede, der havde man da ikke forventning om, at det var, hvor det er nu. Så det synes jeg da absolut, man kan sige. Og de forventninger dengang kan du tale mere om, for du var 19 år gammel, da klubben, om jeg så må sige, kommer ud af ingenting. B903 og KB, to klubber, du begge to havde spillet for. Du kom fra 903. Det gjorde de fleste af jer på det første hold der. Hvad kan du huske fra den gang du som teenager pludselig blev flyttet fra B903 over i den her nye klub, som I ikke kendte noget til i forvejen? Jamen, altså, jeg kan huske, at det selvfølgelig var lidt turbulent, og der gik meget snak, før det blev en realitet. Jeg tror, i kulisserne har der været masser af snak omkring det. Der var også snak om, at Fremad Amager skulle med ind over jer. Jeg tror sådan, uden at jeg kender det helt, at de trak sig lidt i sidste ende, og så endte det med at blive B903 og KB. Og ja, det var jo sådan lidt, man var jo på kontrakt, og var jo sådan lidt, jamen så må vi jo bare gøre det. Og hvorfor ikke? Det var måske meget fint at være med til FC København. Men du rendte rundt ud på Lyngbyvej og repræsenterede B903 i første division, altså den daværende Superliga. Hvordan fik I at vide, for I vidste jo, at det her var på vej, at den her fusion var ved at komme. Hvordan fik I sådan noget at vide, når I var ude på B903? Jeg tror, det er til en træningsdag, at vi bliver kaldt sammen med Frank Mathisen, som var sportsdirektør, og stod for tingene ude på B903, at han bare kom og præsenterede, at nu havde der været lidt problemer med økonomien, og at nu havde man slået to klubber sammen, og nu kom det til at hedde FC København, og vi for fremtiden skulle træne ude på Peter Bangs Vej. Ellers så var det sådan, det var, og så ville man tage hver enkelt sådan hen ad vejen og snakke med dem omkring kontraktsituationen og hvad der var. Og hvad gjorde du så? Jamen, så tog jeg da bare ud og træne ud på B903 eller ud på KB, og så tænkte, det er da meget fint, så starter vi der med det. Ja. Det ændrede jo ikke så meget, det var de samme spillere, og på daværende tidspunkt havde vi jo et rigtig godt hold, så jeg var da egentlig bare glad for, at man kunne bibeholde det. Jeg var jo kun 19 år og lærte jo af mange af de gode, Michael Manike, Ivan Nielsen, Pierre Larsen, Kenneth Wehner, Torben Piknik, ja, der var masser, man kunne lære af, så jeg tænkte sådan, det var da ganske fint for mig. Var det egentlig så enkelt, at I bare tog den sort-hvid stribede B903 trøje af, og så tog I den hvide FCK trøje på, og så spillede I videre, som intet var hen? For det var jo stort set B903's hold, der blev flyttet ud til KB ind i parken. Ja, det gjorde man egentlig. Basic, sådan var det. Altså, så der var jo selvfølgelig, man snakkede lidt om, at det er lidt specielt det her, men man var bare en del af det omvendt. Så var man jo professionel, og man havde sin kontrakt, og den levede man selvfølgelig op til. Og så skulle man jo selvfølgelig ud og levere så godt, man nu kunne. Men lidt specielt var det jo selvfølgelig. Var der noget med klubfølelse eller den slags ting? Altså hjertet banker for FC? Var det der overhovedet i? Nej, det var jo helt, det var lige startet, så det var det jo ikke. Altså, det var jo, igen, det drejede sig om at komme ud og vinde mesterskabet. Året før, som jeg husker, der havde vi lige tabt mesterskabet på sidste runde til Lyngby i en altafgørende kamp. Og vi havde haft et godt run i Europa med B903, hvor vi blandt andet slog Bayern München ud. Og så jeg tror egentlig bare, at det var sådan lidt, man glædede sig til at komme i gang med det, og så se, hvad det var for en størrelse. Og så i stedet for at spille på Gentofte Stadion, så skulle vi jo spille ind i parken. Ja. Så det var selvfølgelig også meget fint. Alt er respekt for Gentofte Stadion, men der var jo sådan lidt nogle tribuner, der blev kørt ind, når man skulle spille. Og vi nåede 6-2 over Bayern München og sådan Ja, noget. Det var jo egentlig meget fint den tid, når så blev banen jo ligesom tæt på. Men der var den jo allerede i parken, så der kan man sige, det glædede folk sig også til. Det begynder så i 92, og den første kamp, vi spiller, ved jeg, den kan du ikke rigtig huske, men det var en 2-2-kamp mod Grasshoppers eller noget i den stil. Ja. Hvad er det første, du kan huske i den hvide dragt? Det er vores første kamp i første division, hvor vi skal spille mod Frem i Valby Idrætspark, og på daværende tidspunkt har Frem også et rigtig godt hold.
med mange gode spillere. Dan Eggen og blandt andet Per Vind på mål. Og så kan jeg selvfølgelig huske den fra, at min tvillingbror laver alle tre mål, og vi vinder 3-0. Mm-hmm. Ret komfortabelt ude på Udvalg Byllers Park. Og så var vi ligesom i gang med det nye FC København. Så det var jo en rigtig god start i et lokalopgør, at vi starter med at vinde 3-0 Udvalg Byllers Park. Og den første sæson, den er jo om nogen godkendt, for der vinder I det første af nu 14 mesterskaber. Hvad kan du huske fra det år, altså fra det hold, som jo på mange måder er en transformation af B103 til FC København? Men hvordan var det at komme i en helt ny klub, hvor malingen nærmest stadig var våd på væggen? Ja, altså det var jo lidt specielt, kan man sige, men det gik jo sin gang. Stille og roligt, man kan jo sige, det hjælper jo altid, når man vinder. Og vi havde jo en ganske fin sæson, og det endte jo med et mesterskab, så et eller andet sted, så kunne vi jo ikke få en bedre start i det nye. Så på den måde, jamen, så var det ganske fint, men der var ikke sådan, at man tænkte, jeg gjorde i hvert fald ikke sådan over, hvordan og hvorledes. Det var et arbejde, man havde jo sine kontrakter og egentlig lavede sit arbejde, og så var vi egentlig bare glade for, at alle kunne blive. Jeg så et klip på YouTube fra en af de afgørende kampe i første sæson, hvor I vinder 3-2 ude i Brøndby. Altså ude ved Vestegnen. Ja. Og du og Martin er jo meget afgørende for, at I vinder den her kamp, selvom I er presset i bunden, som jeg husker det. Ja. Allerede der står der jo folk med store flag med løven, og I løber rundt i den Puma-trøje, I havde på der i starten. Det virker, når man ser det nu, som om, at sådan havde det altid været. Men alligevel var det jo lige begyndt. Ja. Kan du huske noget tilbage om, hvordan det var med det der sådan næsten trylleknips, at blive FCK og repræsentere en klub, som I ikke kendte for 3 måneder siden, for den fandt sig ikke? Jeg tænker, dem, der sad med det og virkelig har kæmpet omkring fankulturen og skal have nogen sammen, det var jo ikke sådan, fordi selvom vi spillede berigende fodbold ude på B103, var det jo ikke, fordi der var så forfærdeligt mange fans. Det var mere nogen, der kunne lide at se fodbold, der kom der. Ja. KB var måske lidt anderledes, men at man skulle bygge noget op, var jo sådan lidt. Men så lige pludselig, så blev det jo byens hold, og det blev alligevel noget, hvor der var nogle dygtige mennesker, der kunne samle det. Og så, uden at skal rose os alt for meget, så spillede vi faktisk ganske pæn fodbold. Så det var sådan lidt, hvis du godt kunne lide at se fodbold, og du så kunne få noget fællesskab, jamen så begyndte der at komme lidt gang i den. Og selvfølgelig så startede jo lokalopgørende mod Brøndby der, kan man sige. Og der fik vi jo så heldigvis en rigtig god start med den afgørende kamp. Og ja, det er rigtigt, vi var presset i bund, men hvis vi vandt, så ville vi så vinde mesterskabet. Og Brøndby skulle frem, de var jo også med. Det var dem, vi kæmpede om, og hvem der skulle være mestre, så de skulle vinde også. Så det gjorde lige, at der kom lidt hul til sidst, som vi så udnyttede. Når du sidder i parken i dag og kigger tilbage på den gang. I dag sidder der 20-25.000 derinde, og det er jo fantastisk godt for klubben, at opbakningen er så stor. Men det var den jo ikke de første år. Der ved jeg, at jeg var selv derinde i spillet nogle gange for 3-4-5.000 ja. Mod Vejle og OB og sådan noget. Hvordan var det? Ja, det var specielt. Altså, man kunne ikke være med at grine en gang imellem og så sige, hils nu lige på familien, ikke? Altså, det var jo lige startet, og der var jo ikke mange. Altså, sådan lidt, der kan man jo så sige, så er parken jo et stort sted, når du, som du siger, der er 3-4.000 tilskuere. Mm. Men altså, det skulle jo starte et eller andet sted, så det tog man jo, som det nu var. Ja. Men, og hvis du så spørger igen, jamen, hvordan er det så i dag, jamen, så må jeg sige, så er man da sådan lidt overvældet, når man ser de store kampe og kigger ned på bagenden dernede, hvor voldsomt det egentlig er blevet, og hvor stort det egentlig er nu. Var det svært at bevare motivationen og klubfølelsen, når I nogle gange spillede, for I kunne mest se grønne plastik, eller røde plastik sidder der og klappet op? Nej, det virker jo ikke rigtig sådan, synes jeg. Vi havde et par gode sæsoner, året efter smider vi desværre det danske mesterskab i sidste kamp, hvor vi endda slået, og sådan som jeg husker det, der var forholdsvis mange mennesker til Silkeborg-kampen, som var lige inde, som vi lå og kæmpede med det danske mesterskab om. Der vinder vi 4-1 i parken. Og der husker jeg, at der var ganske pænt fyldt op inden sådan en sommerdag inde i parken. Du spiller i FC København indtil 1996, hvor du skifter til Bolton Wanderers. Og så kommer tilbage til Danmark, der er du i AB. De år, du har på førsteholdet i den her klub, hvad husker du allermest dem for? I FCK? Ja. Jeg husker dem som en rigtig god tid. Lidt turbulent, altså vi er jo tæt på at vinde 2 mesterskaber i træk, og så sådan som jeg husker det året efter, der ligger vi og slås med nedrykning, og man slås lidt med økonomi, og der er alle mulige ting, der er ind over, og der er nogle forskellige ejere, så jeg husker det værende en lille smule turbulent, i forhold til at man også kæmpede lidt med økonomien, som du selv siger, så var der mellem 3.000 og 4.000, og jeg ved nu heller ikke, om de bare sprøjtede trøjer ud, det tror jeg heller ikke, så et eller andet sted, så skulle pengene jo komme et eller andet sted fra.
Så dem, der stod for det, de havde selvfølgelig rigeligt at gøre med at få klubben til at køre. Det er jo ingen hemmelighed i dag, at FCK på et tidspunkt, måske flere tidspunkter, var på spanden. Altså de havde simpelthen svært ved at overhovedet at kunne betale for dagen og vejen og lønninger osv. Kunne I mærke det som spillere, at klubben var altså... Ja, jeg husker der nogle steder, blandt andet vi var på træningslejr på et tidspunkt i Jylland på Hotel Aulum Kro. Der må man sige, så kan du næsten ikke komme længere ud med os. Altså, det var jo sådan en del af det på det tidspunkt, og et eller andet sted, vi kom jo for B3. Lønningerne var høje, man var godt betalt i Alex Friedmans velmagtsdage. Mm. Der var det høje lønninger, man kom, og det blev jo overtaget ind i FC København, så de skulle sådan med finde ud af at få forlænget aftalerne på en, og folk var jo vant til at have en god løn. Så det var også sådan lidt, jamen, så siger du, kan du snakke om klubfølelse? Der tænker man jo også over, hvad man tjener hver måned, hvor man så spiller henad. Så. Ja, du nævner det, at vi var på Aulum Kro, det var jo altså ikke sådan en femstjerne sted, eller hvad? Nej, det var det ikke. Det var det absolut ikke. Mm. Så trænede vi der, det var jo en træningslejr. Så på daværende tidspunkt, kan man sige, så kørte det jo ikke på den helt store klinge på det tidspunkt. Så der vidste man jo godt, der var lidt med økonomien. På et tidspunkt, der gik vi også op i at vinde noget, der hed Sparkop, som også gav noget økonomi, ikke hver alverden. Altså der vil jeg tro i dag, der gad FCK ikke engang at sende deres reserve. Det var bare for overhovedet at få lige til at betale de nærmeste regninger. Ja, det kan man sige. Det føles sådan i hvert fald. Var det noget, I gik og talte om på træningsbanen i de her år, at det her projekt, det havde altså en risiko for at gå i stykker? Ja, altså man var da godt klar over, at der var sådan lidt, der var jo nogle møder en gang imellem, hvor man fik at vide, at det var sådan lidt, der var lidt økonomiske problemer med hensyn til det ene og det andet. Sådan. Mm. Men det blev afværet hver eneste gang, så det har været fint, men der har der været lidt ule i mosen en gang imellem. Når du kigger tilbage på den her klub, som du har spillet for i mange år, vundet mesterskaber for, og du og din bror Martin er også blevet optaget i Legends Club, altså som nogle af the chosen few, de allerstørste i FC København. Jeg må lige spørge, hvad betyder det for dig og din tvilling? Nå, det synes jeg da, det er da stort, at man kigger tilbage på det, og man har været med til at starte noget, og man får muligheden for at blive... Kom i Legends Club, det synes jeg, der er stort, og jeg synes, at det er jo rigtig fint, og det er dejligt at komme ind og se nogle af de gamle, og også nogle af de nye, sådan, som nu bliver optaget, og vi sidder derinde samlet, det synes jeg er helt fantastisk. Jeg synes, det er et godt initiativ, og selvfølgelig er man da stolt over det, og når man kommer kørende derinde, så tænker man nogle gange sådan lidt, det er måske sådan lidt selvfedt at tænke, men tænk, man har været med til at starte det her, som nu er havnet her, hvor det er, det synes jeg egentlig er meget fedt. Kan man sige, Michael, at den klubfølelse, der af gode grunde ikke var, da det hele begyndte for 30 år siden, da I bliver flyttet fra Lyngbyvej B103 sammen med nogle få fra KB og ud på Frederiksberg. Den klubfølelse er kommet nu. Ja, det er den jo nok. Altså, det er jo sådan lidt, hvis du spørger, altså jeg kan jo godt, jeg går ikke, jeg er jo ikke hardcore, jeg holder med FCK, men jeg kan sagtens sove, selvom FCK har spillet en dårlig kamp eller tabt 2-1 til Silkeborg i Parken. Der er jeg ikke, men på den måde holder man med et hold, jamen så holder jeg da klart med FCK. Mm. Så er jeg kæmpe FCK på den måde og hjælper da også til med alle mulige ting. Min gamle kollega Diego Thur arbejder jo også derinde, så i lyrene er man derinde og laver noget med FCK, og det er jeg da altid stolt over at kunne hjælpe med og stadig være en del af. De fleste over på B-tribunen sektion, de hedder Brøndby, gør du også det? Ej, nu skal jeg jo passe på, hvad jeg siger. Jeg er jo fodboldagent. Vi har jo også spillere i Brøndby, så på den måde hader dem. Det gør jeg ikke rigtigt. Jeg hader dem ikke på den måde. Altså, jeg synes jo, det er jo vigtigt, at de også er der. Mm. Og jeg elsker jo også at komme ind og se derbyerne stadigvæk med den gnist, der nu er, når tilskuerne altså må komme ind. Det synes jeg jo trods alt også er synd, at der er de her restriktioner, eller der hele tiden sker et eller andet. For jeg synes jo, det er jo en rigtig flot kulisse. Altså, jeg synes, det var flot dengang, men jeg må jo sige, det blev jo bare taget til nye højder hele tiden. Så et eller andet sted, så ved jeg ikke, jeg hader ikke Brøndby på samme måde som dem på B-tribunen. Jeg synes, det er vigtigt, de også er her, og jeg synes også måske, det er vigtigt, at det selvfølgelig går allerbedst for FCK, men det må også gå godt for Brøndby, sådan så at det måske er dem, man ligger og slås med i stedet for, det er Midtjylland, man slås med om mesterskabet. Hvis du kigger tilbage, 30 år, 14 mesterskaber, masser af gange i Champions League, altså det, man kan jo ikke sige andet end, at det er godkendt for en fodboldklub at fylde 30 med sådan en rekordliste, ikke? Det må man sige, ja. Absolut. Hvis du kigger tilbage på, du har fuldt holdet også, da du var i England osv., hvem er de største navne i FC København gennem historien? Udover dig, Martin. Ja, så synes jeg jo... Manike er et ikon også, som var med fra starten af. Altså, det kan man sige i hvert fald i forhold til mig og min tvillingbrors gøren og laden, så var Manne jo stor dengang. Altså, han var der med til i hvert fald at få os frem. Det var jo en decideret også. Han er jo også i Legends Club, men det var jo i mine øjne en legende. Altså, ja, det er han jo basic egentlig stadigvæk. Jamen, så har der jo været en Zuma, og så må man jo slet ikke glemme en god venstre bak, vi havde Niklas Jensen
i mange år, der kom tilbage flere gange. Jeg skal lige sige til jer, at han sidder herovre bagved. Med et havlgevær. Med et havlgevær, ja. Ej, Niklas var stor. Niklas var også stor. Der har været virkelig mange gode spillere. Jeg synes jo også, at en som en døje kom jo. Han fik en vanskelig start, og så lige pludselig så blev det jo bare en kæmpe profil i Superligaen, som stort set ingen kunne stoppe. Og jamen, jeg synes bare, der har været rigtig mange igennem. Altså, Grønkær gjorde det jo også godt, og var jo kæmpe ikoner. Så der har været, jeg synes, der har været virkelig mange igennem. Det er svært lige at sige, hvem der har været hvor, og Claudimir, de havde alle mulige gode, altså hvor de spillede Champions League. Og, altså, du må nævne alle dem, du vil. Jamen, altså, jeg synes bare, der har været rigtig mange, også specielle, altså Mykland også sådan lidt speciel, men man tog jo også et eller andet, følte jo også noget på en eller anden måde i sådan noget der, så jeg synes, der bare har, det er svært at tage dem alle sammen sådan på en, men der har virkelig været mange. Det er svært at nævne dem alle sammen i hvert fald. Michael, tak fordi vi måtte komme forbi her hos Pro 11 til dig. Det hedder Nordic Sky Danmark nu. Undskyld? Jamen, det skal der ikke undskyld. Det hedder bare Nordic Sky Danmark, så det er hvornår skiftede dit navn? Det gjorde vi for 2,5 år siden. Det er det. Ja. Beklager. Det skal du ikke beklage. Det er bare, så får vi bare lidt mere reklame. Det skal du sgu ikke beklage. Men jeg var i gang med den her så kiksede afmelding, fordi jeg ville lige bede dig om bare at sige tillykke til FC København ind i kameraet. Og så tak fordi at David og jeg måtte komme forbi. Stort tillykke til FC København og alle dem, der holder med dem. Lad os få 30 gode mere år. Nej, det kan man ikke sige. Hvem havde de højeste odds på FCKs kampe i maj måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.